Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieger. Her er vi fat i en super smart model, lavet i sort glat skind og meget klassisk i looket. Der sidder lige lidt elastik her, så den lige kan give sig alt afhængig, hvor bred fod man har. Og ellers så er der lynlås på indersiden, og indvendigt er der blødt mikrofiberfor og uldsål i bunden. Støvlen her har gummisåler nedunder, god profil, så den er ordentlig at gå på, men står godt fast. Blød og fleksibel i sålerne. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.